Hej alle sammen. Så er det dag 3, hvor jeg er på min, hvad kan man sige, sunde livsstil igen. Og da jeg startede, der var jeg næsten her i mandags, der varede jeg, nej, søndag, der tror jeg, jeg varede omkring, hvad, 65 kilo, og i dag, der vejer jeg ca. 62,5. Men igen, og det skal lige siges, jeg har ikke været på nogen sultekurer, jeg har bare sørget for at spise sundt og fornuftigt. For eksempel starter jeg min morgen med, at jeg laver en smoothie, primært med skyr. Der er lige kommet en ny skyr med skovbær, som jeg bruger, og så putter jeg cirka en halv kvart, skulle nok være en halv banan i, en håndfuld frosne bær, halv skud proteinpulver, ikke fordi man behøver proteinpulver, og så lige lidt sojamælk eller almindelig mælk. Jeg prøver så vidt muligt at komme væk fra almindelig mælk, men skyrmælk, altså same, ikke? Så det drikker jeg om morgenen. Og når jeg så for eksempel i løbet af formiddagen bliver sulten, så har jeg en klapper med knækbrød. Og det er sådan noget sport, Vasa Sport. Man kan også tage den billigere udgave fra Netto. Den der med minimum knækbrød hedder den. Minimum fuldkornsknækbrød. Kan vi sagtens bruge. Og så har jeg lige en lille småt lidt Philadelphia på hver side. Og så kyllingpålæg. Og så måske lige en skive ost, jeg har delt over i to trekanter, som jeg så putter i. Spiser den. En gulerod. Masse, jeg elsker tomater. Cherrytomater kan jeg spise rigtig mange af. Jeg tror, jeg spiste 10 cherrytomater i dag eller sådan noget. Og så har jeg spist 2 clementiner efter træning. Drukket en shake. Og så i dag modtog jeg din pakke, hvor jeg har bestilt nogle, sådan nogle, der snart er ved at udløbe, sådan nogle billige proteinbar og energidrik og sådan noget. Og så åd jeg lige sådan en halv proteinbar. Nu skal jeg hjem til en veninde lige om lidt og lave noget mad. Den der, som jeg også har set, jeg har delt på min blog med kyllingen og pesto og lidt bacon på og nogle brun ris og sådan lidt af hvert til. Så, men alt i alt, så er det torsdag i dag. Jeg har holdt min sunde livsstil siden mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fjerde dag i dag. Jeg føler allerede, at jeg faktisk kan mærke, at det ikke buler så meget ud mere, men jeg ved ikke, om det er bare psykisk, fordi jeg tænker, nu har jeg levet sundt, så nu er det bare, som om det hele ser meget bedre ud. Men det går rigtig godt, og jeg satser også på at holde den weekenden over. Det plejer altid at være weekenden, der er den svære for mig. Så jeg tænker muligvis, jeg vil holde min, jeg gider ikke kalde det diæt, fordi det lyder også bare så fanatisk og så kedeligt. Så jeg vil holde min sunde livsstil, har jeg tænkt mig, i 2 uger til at starte med. Og så kan jeg altid lige tillade mig et cheat meal på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, der har jeg ikke særlig meget kontrol over cheat meals. Sidst jeg prøvede cheat meal, så holdt det nærmest ved i 2 uger. Men det er også på grund af vejret, og som jeg sagde i min sidste video, der er ikke så mange krav til, at nu skal jeg på stranden, nu skal jeg se godt ud, nu skal jeg bare nærmest pakke mig ind i flere lag tøj, så der er ingen, der kan se, hvordan man ser ud. Og, det, og plus det er koldt, det, man går lidt mere i hyggemode, og der er juleknas, og der er så mange ting alle steder, man bliver fristet af hele tiden. Nu kan bare sige pæn og brændte mandler, og jeg ved ikke hvad, brunkager, kleiner og alt muligt. Men det går rigtig godt. Sørg primært for at spise lyst kød. Okay, i går endte jeg med at spise en sådan en entrecôte, men jeg skar fedtkanten fra og gav den til min hund. Og jeg spiste faktisk den der entrecôte uden noget, fordi jeg var så sulten, at jeg kunne ikke overskue og vente på, at Carlos han skulle lave nogle ris eller et eller andet, hvad det nu var, han ville lave til. Men ellers er det primært grøntsager, jeg spiser. Kød, kylling, kyllingbryst.